kan ikke slippe det. Jeg prøver, men jeg kan bare ikke tilgive mig selv. Ofte glemmer jeg det, ofte glemmer jeg, hvad jeg har gjort. Ofte glemmer jeg, at det, jeg har gjort, er det værste, jeg overhovedet kunne gøre ved ham. Jeg gerne glemme det helt, men det kommer altid tilbage. Det kommer oftest, når han ser på mig med sine tillidsfulde og fucking hengivende øjne. Hvorfor er de der? Hvorfor stoler han på mig? Jeg har også tit tænkt på at forlade ham, for det vil slut. Men det er jo ikke fordi, jeg ikke elsker ham, eller elsker at elske med ham, for det er altid dejligt. Men jeg kunne bare ikke lade være, eller det kunne jeg måske nok godt, men på tidspunktet havde jeg jo ikke lyst. Og eneste berøring, eller bare tanken om berøringen fra. Det var ikke fordi, han var vildt lækker. Faktisk sige, at Rasmus han er mere lækker. Men der var bare noget ved ham, der gjorde ham tiltrækkende på et helt andet plan. Som om han talte til en anden del af mig. Jeg kan ikke forklare det nu. Men efter bare en nat, så er alle mine dage forandret. Jeg gider det. Hele tiden indeni. Hvor jeg vil ikke have, at det skal gå ud over Rasmus. Jeg har også prøvet at knippe mig ud af det. Altså sørge for, at Rasmus han har det skide godt i sengen, så det vil overskygge, hvad jeg har gjort med ham den anden. Og nogle gange så hjælper det også. Nogle gange forsvinder det. Nogle gange er det kun mig og Rasmus med sved og duften af sex imellem os. Men når det slutter, og vi ligger der og kigger på hinanden, og ekstasen ligesom har lagt sig, der kommer fortiden snigende. Jeg vender mig altid bare om at spørge ham, om jeg ikke må være lille ske. Han ligger sig tæt ind til mig og kæler mig. Oftest med sin tommeltot. Og selvom jeg godt ved, at det skal føles godt, så føles det som om, at han ligger med en lighter og brænder mig. Gør så ondt. Jeg ved, han ligger og føler sig sikker, glad og tilfreds. Mens jeg ligger foran, og føler jeg ved at springe luft. Men jeg kan ikke springe og ødelægge alting. Det kan jeg ikke. For selvom jeg godt ved, at det er ødelagt for mig, så fortjener han illusionen af mig. Lykkelig. Giver min krop, mens min sjæl brænder. På grund af en nat. På grund af en lille flamme.